Ikke her. Yellow Blue Army. Okay, det vil jeg lægge ud med at sige, at det er ekstremt fed detalje. Spændende kasse, hva'? Spændende. Jeg ser sgu godt ud. Har du også brugt din hos der? Hup. Ja, med nummer 23 her. Skal vi åbne? Let's do it. Kig her. Yellow Blue Army. Okay, det vil jeg lægge ud med at sige, at det er ekstremt fed detalje. Lige til den sexede side, ikke? Okay, red barnet. Okay, vi er tilbage i noget, der ligner... Er det ikke retro, tror jeg? Det retro. Kan godt være lidt retro, ikke? Den er lidt retro. Den rigtige Brøndby-farve. Den gamle Brøndby-farve. Hvad siger du til designer? Det er da meget lækkert. Ja, det er det, jeg siger. Den har man faktisk savnet, og ved du hvad, jeg er rigtig glad for, at det er uden krav, den her. Uden ja, vi er mest til uden krav, ikke? Ja. Jo. Men meget tilfreds med den ældre gule. Det er fedt. Det er fedt. Det er fandme fedt. Det må jeg sige. Den bliver god. Den bliver god at løbe rundt i. Men jeg har et spørgsmål til dig, Bo. Spændende, hvordan racer vil komme til at se ud den her. Jeg glæder mig rigtig meget til at se racer. Ham i gul. Altså alle kan være i gul, selvfølgelig. Men lige præcis racer, den er... Alle dem, der har fået farven med sig i sommerferien, ja, de kan være i gul. Det er rigtigt. Man skal have lidt farve for, den sidder rigtig godt på en, men den er vi meget tilfredse med. Den kan noget, ja, det vil jeg sige. Den kan rigtig meget, faktisk. Anderledes blå farve også. Og se en Andreas Brose her kommer flyvende ud. Det kan vi lide. Det vil jeg sige. Hvad synes I om den blå ting henover med og maven? Det er noget, vi ikke har set før, så vidt jeg ved. Det har vi set før. Nej, jeg tror ikke, Brøndby har lavet det før. Jo, det har de. Noget, der minder om. Det er lidt retroagtigt, ikke? Men vi kan godt lide, at det står Red Barnet. Det kan vi godt lide. Fed spørgsmål. Det kan jeg også noget. Det er det, jeg siger. Der er meget på den her trøje, der kan rigtig meget. Det vil jeg sige. Vel overvejet. Og så kan jeg også godt lide den gule farve. Den er faktisk anderledes end de andre år. Hvad siger du? Detaljen på ærmerne også. Kan jeg også noget. Striberne her. De gule. Læg mærke til. Det er meget svært at lægge mærke til. Læg mærke til detaljen der. Den er... Kan man se det? Det er en skrøj, der nok skal... Det er stærkt jo. Det er godt se. Skal sælges rigtig godt. Og hvad med tal og skrifttype? Det er også en retro, ikke? Jo. Altså, jeg er vild med det. Altså, jeg er vild med det der lidt ældre look. Det kan jeg godt lide. Nu skal jeg se den ordentligt, hvis det er. Sådan. Hvor størrelse har man fået den i den her? Hvor står det? Ekstra? Nej, jeg ved ikke. Ej, nu stopper det nu. Jo, han har fået medium, bare sådan sidder lidt... sådan sidder lidt tight. Ja. Det er fan, ikke? Ikke dårligt. Kan jeg have den på? Er det mig? Det er dig. Den er fed. Den er fed til dig. Er den endnu bedre, når den kommer på, faktisk? Den er faktisk, altså, jeg vil sige, den er rarere her på end den anden. Det vil sige, der ligger lækkert stof. Det må jeg sige. Nu skal jeg faktisk lige mærke den her, fordi jeg synes, der er nogle syninger her på indersiden. De bliver specielle. Noget, man skal vende sig til, tror jeg. Men generelt virkelig fedt design, synes jeg. Vi er glade for, at der ikke er krav på, kan vi stå. Meget, meget det er glade, vi glade for, at der ikke er krav på. Eller man skal lukke den her. Væk med, så det ikke med, når man med små snørre. Ja. Det gider vi sgu ikke. Vi er glade for, at det er virkelig, krav. Den er god. Ja, virkelig, virkelig, virkelig lækker, tror jeg. Det må jeg sige. Meget tilfreds.